det vigtigste for mig, det var det, hun fik nævnt om pensionsalderen og tilbagetrækningen. Det var sådan set det, jeg gerne ville høre. Hun rækker ikke ned på andre politikere eller andre partier, selvom vi ved, at hun er imod. Der er en vis partier, hun ikke kan forlige sig med i det daglige, ikke? Jo, hun var meget seriøs, synes jeg. Ja. Så jeg har fået sådan et godt indtryk af hende. Ja. Det med, at man ikke vil love mere, end man kan holde, det er jo et løfte i sig selv. Og ellers så virker hun meget konkret, synes jeg. Jeg fik svaret på det, der blev spurgt om, så godt som muligt. Ja. En dygtig pige, hun havde humor, og hun kom virkelig med mange gode ting.